Ultimative krav virker ikke i dansk politik. Det er vi blevet belært om, ikke mindst af Dansk Folkeparti, siden Nye Borgerlige fremkom med deres ufravigelige krav til en borgerlig statsminister. Forargelsen kender ingen grænser, og efter at Rasmus Paludan er kommet med i valgkampen, så må adskillige folketingsmedlemmer viftes og have lugtesaltet frem, for ikke at dåne over de uhyrligheder, der udgår fra Paludans læber. Paludan forsømmer nemlig ingen lejlighed til at bringe indvandringsproblematikken på banen. Og det er ganske uhørt, for i politik skal man kunne skille tingene ad. Man skal kunne sætte sig sammen og tale sammen. Men hvad nu, hvis Nye Borgerlige og Paludan har fat i den lange ende? Det er faktisk vanskeligt at komme på emner, hvor omkostningerne, økonomiske såvel som kulturelle, ved den førte udlændingepolitik ikke spiller en stor rolle. For eksempel rets- og sikkerhedspolitik, sundhedspolitik, skattepolitik og uddannelsespolitik. Det er derfor ganske forfriskende, at Paludan insisterer på at være de etablerede partiers dårlige samvittighed. Det er der vel også grunden til, at jeg ikke vil tale med ham. Må ikke de fleste synes, man skal kunne tale sig til rette om tingene. Men skal det fungere, så kræver det, at de diskuterende parter er yderst bevidste om deres prioriteringer. De skal være bevidste om, hvornår smertegrænsen for et kompromis er nået, eller alternativt skal alle parter give afkald på at stille ultimative krav. Det gør de ikke. Det er det, Dansk Folkeparti ikke rigtig har forstået. Og derfor oplever de nu, at de er overhalet indenom af andre partier. De fleste politikere har nemlig faktisk en ultimativ tilgang til deres arbejde. Det radikale Venstre har således aldrig været bange for at gå fra en forhandling, hvis de ikke fik tilstrækkelige indrømmelser. De går ud fra den tankegang, at hvis en statsminister in spe gerne vil have magt på deres nåde, så må han eller hun give dem noget af betydning. Når DF står med et forklaringsproblem i dag, er det fordi, de har været tunge på vægtskålen, både under VK-regeringen med henholdsvis 24 og 25 mandater, og den nuværende regering med 37 mandater mod Venstres 34. Hvad har de fået for deres mange mandater? Lad os holde os til denne valgperiode. DF har fået grænsekontrol og et såkaldt paradigmeskifte, hvor der lægges vægt på hjemsendelser af flygtninge i stedet for integration. Grænsekontrollen har vi dog kun så længe EU tillader det. Danmark er nemlig medlem af Schengen-samarbejdet, og det skal vi være, hvis vi vil være medlem af Europol. Det har Dansk Folkeparti selv stemt for. For Schengen handler bekendt om åbne grænser og fri bevægelighed. Paradigmeskiftet har blandt andet givet os Sjælsmark, hvor udviste asylanter, der nægter at rejse hjem, udsættes for maksimal pres for at rejse frivilligt. Det gør de bare ikke, og deres børn lider under det. Interneringen er en sag, der på forhånd er tabt, for den giver af gode grunde meget dårlig presse. Så ville det jo være bedre, om de mennesker aldrig var kommet hertil. Og det må være udgangspunktet for enhver forhandling. DF har sammen med regeringen gennemført 114 stramninger på udlændingeområdet. Men enhver ved, at det er en stakket frist, når tilstrømningen fortsætter. Det vil den gøre på grund af regeringspartiernes, især Venstres, ultimative tilgang til konventionerne, som får vi at vide, ikke kan fratrædes eller omfortolkes. Det samme gælder den ultimative tilgang til EU, som, får vi at vide, ikke kan forlades. Med den ultimative holdning er der ikke tale om et samarbejde eller en egentlig forhandling, og DF vil derfor aldrig opnå andet end små stramninger. Når partiet uden videre accepterer det vilkår, og til med selv er med til at sikre EU's indflydelse på sager, som står partiets hjerte nær, jævnfør grænsekontrollen, ja, så må vælgerne spørge, hvad har partiet egentlig at bestille i Folketinget?
Det er netop det spørgsmål, vælgerne nu stiller, og DF har ikke svaret fyldestgørende. Derfor vil vi nok se Nye Borgerlige og Stram Kurs på tinge efter valget. Spørgsmålet er så, hvordan DF vil reagere. Ved ultimativt at afvise de to partier, eller ved at overveje deres egen forhandlingsstrategi og lære at prioritere væsentligt anderledes. Jeg og andre, der tidligere så en fremtid og et håb netop på grund af Dansk Folkeparti, håber selvfølgelig på det sidste. En ændret prioritering.